I musikkens navn vil jeg synge. Jeg vil synge om skønhed og smukke ting, om måneskin og solopgang, om børnenes latter og om livets glæder og sorger. Jeg vil synge melodier, der går i hjertet, og harmonier, der rører sindet og varer ved hele livet. Jeg sang i koret fra foråret 95 til år 2000. Efter mig så sang min lillesøster i koret, så koret har været en del af vores liv i rigtig mange år i min familie. Og når jeg så er tilbage til de her ting, så er det jo, jeg føler, at det er et af de steder i mit liv, hvor jeg altid hører til. Altså det er som et hjem. Altså, selvom der måske ikke er så mange af dem, jeg rent faktisk har sunget med, som er her til de her ting, fordi vi har jo små børn og så videre i de her år, så er der stadigvæk noget med den fælles klang, man taler ind i, og den måde, vi er sammen på og sådan noget, der bare gør, at jamen, det er et sted, hvor man, hvis man har lyst, så kan man høre til her resten af livet. Det er så dejligt at være tilbage og høre alle de smukke harmonier, som vi kan sammen i pigekoret. Og jeg synes, det er så dejligt at kunne synge og altså være i et fællesskab med alle pigerne i koret. Det har betydet rigtig meget for mig. Det betyder rigtig meget for mig at have sunget i koret. Det har givet mig rigtig meget i forhold til sammenhold og disciplin og sådan noget. Og så er det jo alle mine bedste venner, jeg synger med, og vi mødes jo hver onsdag og har sunget jo i alle de år. Det er alle mine bedste venner, der er hen. Det er et mega sammenhold.
at synge i kor. Men det er fordi, jeg synger, og jeg er rigtig god til at synge. Det er en måde, man kan udtrykke sine følelser. Ja, så får jeg nogle rigtig gode venner. Det bedste af det kor, det er helt klart fællesskab. Ja, fællesskab. Så jeg vil gerne sige tusind tak til alle ledere, lærere, tanter, fadere, ja, alt muligt, hvad I kalder dem. Alle, som har bidraget til 30 år med Sønderjysk Pigekor. Og tak til jer piger, for at I bliver ved med at give os oplevelser.